Skål. Sol. Over skovsvampens klamme og mosserne vokser med ro. Dagsol gavner skovens lave pæne hat. Skovkongens store krone gror. Og solen topper varm og god. Blomster knopper farver og fruer. Op over skovens vægende svamp og fløjens mos bader solen i kongens blade. Slæner og æser over skovens slagsmål. Kast los, kast los, kast los, kast los. Kalder svæleflokkens dragende kor. Skoven sover dagen dogen lang. Fra solopgang snadrer skovens skæg, rask fra gravens ranke stamme, og rodet langsomt fastsat i skovens bare, harde stampede jord. Krasses barken, hak hak, skaden snakker skræmt, knæser grænens knaster skår, og barkens harpikslæg arres blod. Kålen drætter angst fra stammens top, hvor solen som sagt skolder alt bart, hvor dine blade har. Dag, og for solgt sol og flommende pragt, skov og tordnen sommer. Hornet stanger solen voldsomt, vold og varmer jokker kloven over kogleskov.